Reaktionen været for dine forældre, familie og venner, at du gerne vil køre vores cross? Jeg tror lidt i starten, der var det bare sådan, nå ja, okay. Men nu der det, kan de jo godt se, at det er mere seriøst. Og altså, de ved jo godt, at det er hele mit liv. Så. Da jeg begyndte at køre på de små maskiner, der var der ikke noget, der ville pige plads eller noget. Det var bare... Jeg har været undervejs, det ikke har været alle, der kunne tåle det og sådan noget. Så jeg har også været lidt hårdt nogle gange. Der er sgu mange. Der var næsten det hele. Nu har vi inden for 2 måneder og mistet 2 køer. Ja, i Danmark selv. Ja. Der kan godt ske ting og sager, men det er meget, meget sjældent, det sker. Jeg tror, det er 10-15 år siden, der sidste var nogen, der er døde der. Og så kommer der lige 2 nu. Skade og dør der altså. Penge jeg tjener på mit arbejde, de går til det, og når jeg har fri, så går tiden til det, og weekenderne går til det. Det er egentlig det, der vi har prioriteret højst lige tiden. Hvor vi er 35-40, 50 i Danmark. Det er ikke alle, der kører løb. Nogen, der ikke kan tåle at tabe til en pige, så vil de altid køre lidt hårdere og køre lidt mere bicep på det. Der er nogle fædre, der måske nærmest er værre. Fordi at de så kører på deres børn, ikke for at de skal tage til. Men det er sjældent, jeg ser det nu. Det var mere i små klasser. Så jeg tror, folk er begyndt at vente sig til, at der kommer.